Her er listen over dem, du skal dræbe. Den første i rækken er Miss Kannibal, hvis man altså følger lejemorder Hansen-logikken. Ja, så hvad skal jeg sige? Let the game begin. Din fucking guru. Smask. Smask. Den næste i rækken er Isabel Galdulax, som egentlig er min kæreste, men lige meget. Alt for pengene. Lad hende dø som den anden. Jeg slår op. Det næste, jeg kunne tænke mig at dræbe, er Emils gudstefar. Jeg har hørt, at han er en rigtig sjov fætter, så ja, jeg tror, jeg dræber ham. Ja. Lad ham dø. Den næste, jeg skal dræbe, er Jessie Balls. Jeg har hørt, hun er en fræk lille Laban. Jeg ved, hvor jeg kan finde hende, og jeg ved, hvordan jeg vil dræbe hende. Det bliver dejligt. Jeg nu også. Jeg har allerede gjort. Jeg dræbte Jessica Balls. Men der var en pige, der så mig. Det er fordi Butterface. Hun er også på listen. Jeg er nødt til at finde hende og dræbe hende hurtigst muligt. Farvel. Som sagt stod Stephanie Butterface mig, da jeg dræbte Jessie Balls. Det var ikke lige efter planen, så nu bliver jeg nødt til at finde og dræbe Stephanie Butterface. Også selvom hun ikke var den, jeg ville have dræbt først. Eller som den næste. Men jeg tror, jeg ved, hvor hun er. Jeg ved, hvor hun er.
Så nu finder jeg hende og dræber hende. Men hvad nu hvis hun genkender mig? Jeg må passe på at være hurtig. Er du klar til at møde din skæbne? Okay, denne gang slap Stephanie væk. Men jeg finder hende igen, og jeg dræber hende på den helt rigtige måde. Hun kan bare glæde sig. God aften. Så mødes vi igen. Fuck. Ja, du var simpelthen sådan, legemorder Hansen døde. Han var ikke for smart. Nej. Det er derfor, du aldrig nogensinde skal blive en legemorder. Medmindre du har brug for et nyt badekar. Det kan ikke nogen mening, det der. Det beklager jeg dybt. Og så har vi jo lige et par bloopers, som alle nok har, ikke? Men vi har så lige et par stykker af dem her, som I godt må se. God fornøjelse. Jeg kan ikke. Hold nu kæft, mand! Skal du fucking vente? Gør det igen. Næste. Lad os det være. Navn nu. Jeg vil ikke vide det her.
Hun er en fræk lille Laban. Og jeg ved, hvor jeg kan finde hende. Det hedder Rasmus. 2 for 2. Da jeg dræbte Jesse Balls. Rasmus møder. Nej, det skal bare køre. Som sagt, så Stephanie Butterface mig, da jeg dræbte Jesse Balls. Det var ikke særlig godt. Ej, er du seriøst? Hvad er okay?